Hej og velkommen til den her video. Klokken er 12, 20 minutter i 12. Jeg skal lave en vlog i dag. Altså jeg kommer ikke til at lave noget specielt. Wow. Jeg skal egentlig bare holde min fætters fødselsdag. Altså, jeg tænkte, jeg kunne godt bare filme, fordi at det er sjovt, håber jeg. Ja. Så husk at se med på den her video. Så velkommen tilbage til den her vlog. Ja, det er et stykke tid siden, jeg sådan, har vlogget. Klokken er 3 eller sådan noget. Men jeg står udenfor. Jeg har lige gjort mig klar, som I kan se med makeup. Yay! Og jeg skal til fødselsdag, og jeg er i gang med at prøve at få den her viklet ud. Men ja, så tror jeg informerer jer lidt mere igen, eller opdaterer jeg lidt mere igen, når jeg er hos min lille fætter. Og by the way, han er sådan, jeg tror han fylder 6 år eller sådan noget. Men jeg har heldigvis en fætter, der er på min alder, så yay! Så ses. Vi er til fødselsdag nu, som I kan høre. Så jeg opdaterer lidt senere. Vi er kommet udenfor. Jeg rejser mig af sofaen. Yay! Ja. Ja, det er YouTube. Så vi... Okay, solen irriterer mig lidt meget. Han er lidt mærkelig. Vi har 4 børn med os, fordi det er jo børnefødselsdag. Og vi har... ej, den her sol er virkelig irriterende. Og så har vi et sækbord og en dreng på min alder. Men han er meget sådan... Han er ikke særlig høj, men det er fint nok. Bare så I ikke tror, han... Bare så I tror, han ikke er... Jeg ved. Man kan godt se dig, du er der et sted. Der. Kan I se det? Ja, okay. Det var bare min opdatering. Der kommer en lille opdatering mere, når jeg får lov til at prøve på det der sækbord. Og jeg ved ikke, om I kan se mig, for jeg kan ikke se mig selv. Så ja. Jeg kører på sækbord. Kan I fornemme det? Woo! Så. Jeg ved ikke helt, hvor vi går hen. Jeg følger med flokken. Det er ikke mig, der bestemmer. Det er ham. Så. Kom nu bare, vi følger bare efter dem. Nå. Hallo! Hallo! Nej, fordi jeg har tøj på, der kan blive beskidt. Hvad er det sidste, der er? Vent, sagde jeg. Kom. Ja, jeg kører lige bag dig. Nej, skal jeg filme? Nej, det er fint nok. Nej, sådan er vlogs. Man skal holde den selv. Jeg er rigtig rich kid, er det rigtigt? Han er rich kid, han er godt. Han er rigtig rich kid, hva'? Okay, pause. For i dag, det er sådan en cardigan her. Kommer fra Mango. Jeg er ikke sikker på, om de har Mango med DK. Det er en virkelig luksus tøjbutik. Det er bare sådan, der går hertil. Kan I fornemme det? Det går sådan her. Sådan her. Wow. Og så har jeg en trøje her fra Pisos. Den er også bare sådan almindelig langærmet. Yeah. Og så har jeg en undertrøje, som er fra H&M. Og så har jeg sådan nogle her bukser, som også er fra Mango faktisk. Og de er virkelig fede. Jeg elsker dem. Det er bare sådan almindelige hvide bukser. Ja. Yeah. Og så har jeg mine sko, som er fra Puma. I får lidt close-up her. Det er sådan fra Puma, ja. Så tror jeg lige sådan noget. Og så har jeg som smykke. Kommer tilbage her. Så har jeg som smykke det her, som jeg har lavet en bedømningstid med mig video. Hvilket minder mig om, jeg faktisk skal sige en ting. Jeg begynder at lave en ny serie, som hedder Bedømningstid med mig. Ja, det er en, hvor jeg bedømmer masse ting, jeg får indsendt af firmaer og sådan noget. Så følg med på den. Og ja. Hej. Vi er på vej hjem hos mig, hos min far. Mig og den der. Vi er på vej over til bussen, og så ja, og så når vi er derhjemme, så opdaterer jeg lidt mere. Men faktisk bare på vej hos min far.
Det lyder som om, den er tom. Hej, eller jeg opdaterer det officielt, så hej, velkommen. Vi har lige været at købe noget snacks, fordi at vi skal se film. Og jeg fandt 5 euro på jorden, fordi så heldig er jeg. Hvor? Vi har fundet nogle mennesker, der er lidt mærkelige. Fint. Jeg kan godt prøve at filme den, men det er lidt akavet så at gøre, så jeg filmer mig ikke. Okay, vi er hjemme nu, så ja, så opdaterer jeg nok lidt senere, eller måske slet ikke, hvis det er lidt sent. Klokken er 10 eller sådan noget. 9-10, jeg ved det ikke. Not sure. Så ja. Hej alle sammen. Jeg glemte lige at afslutte vloggen i går, men det endte lidt med, at vi sov sent. Vi fik lavet en video, som også kom op i dag eller i morgen. Helt sikkert, vi skal redigere den og sådan noget. Og så, ja, er det spændende. Ja. Og så, ja, tak for du så meget. Tak for så meget. Og stille. Tak fordi du så med den her video. Det betyder meget for mig. Husk at like og subscribe. Og husk at følge med på min nye serie Bedømningstid med mig. Bye bye.